Hej, jeg har opgave 2. Først og fremmest fjerner jeg aksen, fordi jeg synes, den er irriterende. Så jeg trykker højre klik, så fjerner jeg aksen. Så går jeg ind på polygon for at lave en trekant. Trykker der. Der. Det finder jeg ikke. Nu hedder den jo BCD. Ja, det er helt fint. Så har jeg en trekant, der hedder BCD. Og så står der, at en af vinklerne er 105, og den anden er 50. Så trykker jeg ind på den her, og så trykker jeg vinkel med givende størrelse. Så trykker jeg her på den her linje, så står der allerede 50, så trykker jeg OK. Så skal vi se, at den er der, så er jeg nødt til at trykke på den her pil, for at kunne flytte. Så holder jeg den, nej, det er forkert. Så holder vi. Så trykker vi den der, fordi så kommer den lige der. Så er det igen, så trykker vi der for at finde den anden vinkel, eller for at skrive den anden vinkel. Så trykker jeg der, skriver 105, trykker OK. Så er den der for at flytte, så er jeg nødt til at trykke på pilen. Så trykker jeg der, for at trække den hele vejen ud, så den passer. 2 sekunder. Så passer den. Sgu. Ja. Den passer. Ja. Så er vi færdige med opgave 2. Og så er der nogle spørgsmål, som lige skal besvares, hvor der står, hvad er trekantens vinkelsum? Det er 180 grader. Er en trekants vinkelsum altid den samme? Ja, det er den. Er trekanten spidsvinklet, retvinklet eller stumpvinklet? Den er stumpvinklet, fordi den har en vinkel over 90 grader. Hehe. Halløj, jeg skal lave opgave 4. Tegn en trekant med gradtallene 70, 60 og 50 grader. Starter med at lave et linjestykke A til B. Så laver jeg en vinkel med given størrelse. A til B. Den skal være 70 grader. Og så skal vi have en fra B til A, som er 60 grader. Og så forbinder vi dem med en linje. Fra B til A. Fra A til B. Og så har vi en trekant. Så laver vi et punkt heroppe, hvor vi kan se, at de skærer, de to linjer, A og B, de skærer her. Så laver vi et punkt. Kører vi den lidt ud igen, så vi kan se. Så trykker jeg på polygon. Og forbinder ligesom alle punkterne igen, som jeg har lavet. Og så fjerner jeg de overskydende objekter. Sådan der. Sådan der. Det var lige forkert. Sådan der. Farvel. Sådan der. Og så skal vi bare udregne den sidste vinkel, og den skal så være 50 grader, så det må vi se, om det passer. Det gør det, den er 50. Så står der, at jeg skal svare på, om trekanten er spids, ret eller stumvinkel, og der kan jeg sige, at den er spidsvinklet, fordi at alle graderne er under 90. Og så står der, at jeg skal tegne midtnormalerne. Og en midtnormal, det er en linje, der står vinkelret på sidens midtpunkt. Og den finder jeg her under vinkelret linje, så går jeg ned under midtnormal. Så står der, at jeg skal trykke på 2 punkter eller et linjestykke, og det gør jeg så. Og nu har jeg altså 3 linjer, der står vinkelret på sidens midtpunkt. Og de mødes altså med et punkt, så det er jo rigtig godt. Så ud fra den, så kan jeg jo lige trykke punkt, og vi kan se, at de alle sammen mødes. Ja, midtnormal på
B, midtermål på A, midtermål på A. Og ud fra det her punkt, så tegner jeg så en cirkel. Og jeg tager en cirkel ud fra centrum og punkt. Så trykker jeg på punktet og laver den ud. Og det var så det. Det er så trekantens omskrevne cirkel. Tak for det. Jeg har opgave 13, hvor jeg skal konstruere en trekant, hvor 2 af siderne er lige lange. Og det gør jeg ved at trykke på polygon. Og så laver jeg bare en normalstørrelse, eller bare en trekant med tilfældige mål på. Og så trykker jeg på vinkel. Og så går jeg ind på længde. Og så trykker jeg på de 3 forskellige punkter. Og trækker det hen til de andre punkter. Og så kan jeg så se, hvor lange det er. Så kan jeg så gå ind og trykke på de forskellige punkter og rykke i dem. Og så så kan man se, hvor lange de er. Og så kan man bare lægge dem, så det er den samme længde, begge to. Hvor lang vil du have, den skal være? 4, og vi kan have den som 4 cm. Og så for at finde vinklerne, så trykker vi på vinkel igen. Og så trækker vi fra den ene side til den anden side. Og så vil der komme, så vil vi vise, hvor stor en vinkel der er. Og det gør vi så ved alle 3 punkter. Og hvis man så plusser de 3 vinkelsummen sammen, så bliver det i alt 180 grader. Ligesom en hver anden trekant. Og så er der nogle spørgsmål, vi er gang besvare. Kan du sige noget om vinklerne? De er under 90. Alle vinklerne de er under 90 grader. Og så Det siger, at det er en spidsvinkel. og det vil jo selvfølgelig sige, at det er en spidsvinklet trekant. Så står der, er en ligebenet trekant altid spidsvinklet? Og ja, det er de. Det er de altid. Den er altid under 90 grader. Har der